Og så kan I også kontakte os via telefon. I kan ringe ind gennem hele udsendelsen. Det kan I på 21 43 25 66. Lige præcis. Og ja, for at lige at skyde det hele i gang, så har vi en lille... Hvad skal jeg have det? En jingle med en fugl. Mere siger jeg ikke. Rusk TV. Ja, hej igen. Du vil sige noget? Nej, men jeg tænkte bare, at vi ikke skulle stille spørgsmålet. Jo, det skal vi. Og til det, der har vi en bog, som jeg nu finder tilfældigt blandt stakken af en milliard bøger. Jo, jeg har fandt en. Den skal være sådan der. Jo, lad mig se. Akvariefisk i farver. Kan vi få zoomet ind på den? Ja. Og så kan I prøve vand. Lidt mere. Ja, sådan der. Og det er fisk, du kan have i akvarie, og det er i farver. Og jeg slår nu op på en tilfældig side. Og lad os så se. Det blev i dag en japansk slørhaj. Jeg slår op på en ny. Det blev en nobulistisk chikudus. Hvad fanden sker der for de der fisk? Ja. Spørgsmålet, det er selvfølgelig, som nok alle har gemt. Hvor? Eller... Gættet? Det er det, jeg prøver at sige. Jeg kan jo ikke læse det her. Okay. Hvilken art tilhører nobulistisk chikudus? Det er spørgsmålet. Hvilken art tilhører den? Og det kan I ringe ind gennem hele showet og spørge om. Hvilken art tilhører? Ja, I kan ringe ind på 21 43 25 66. Det kan jeg nemlig. Åh, hun ryger ned igen. Og hvis I ikke finder navnet, så er det ærgerligt. Fordi det blev kun sagt én gang. Det blev kun sagt én gang, og aldrig mere. Ja, okay. Ja, sidste gang, der var der en... Hvem var det, der ringede ind? Du må se, jeg der ringede ind, og han hed Tage. Han hed Tage? Det er sikkert rigtigt. Og han havde et sangønske. Ja, det havde han nemlig. Og det var 5 gange kaj i landet, hvor kajerne bor. Det var sandt. Ja. Ja, velkommen tilbage fra... 5 gange kaj. Ja, det vil jeg sige. Vi har her i studiet... sådan der. Vi har her i studiet Tagesen. Han er, så vidt jeg ved, psykolog. Og han har en del at sige her. Kan du ikke bare begynde at tage, hvad er du her for? Altså personligt, så ved jeg rigtig meget om psykologi. Jeg ved ekstremt meget om, hvordan folk de tænker. Ja. Altså jeg kan sige på dig, at du tænker slet ikke ligesom jeg gør, for eksempel. Nej, okay. Du og jeg, vi tænker på en helt forskellig måde. Forstår du, hvad jeg mener?
Ja, nogenlunde. Altså, jeg kom fra Mor. Du kommer fra Mor? Okay. Kom nordpå, ikke også? Ja, jeg tror, jeg har været der engang. Uha, hvor skal jeg bare tisse? Jo, det må man ikke sige, når man er på. Nej, det må man ikke. Nej, det må man ikke. Det klipper vi ud. Nå, nej, live. Fuck det. Nej, men jeg skal da ikke tisse. Ja. Skal de også tisse? Lidt, men... Er de trækkende nogle gange? Nogle gange. Lad os skifte over til et lidt mere normalt emne. Kan du så fortælle mig, hvordan tænker jeg, hvordan tænker du, hvad er forskellen? Jeg tror, du tænker ligesom en leopard. Ligesom en leopard, ja. Altså hurtigt og stærkt og på styrke og på, at jeg skal nedlægge andre. Nej, jeg tror, du tænker... Jeg er meget større end alle de andre, stærkere. Ja. Nu skal du ikke afbryde mig, altså. Jeg forstår godt. Det her er ikke en psykolog, Tim. Det her er mig, der forklarer, hvordan du tænker. Nej, okay. Og jeg kan mærke, at du tænker på en sjov måde. Ja. Du tænker som en leopard, ikke også? Jeg tænker på en leopard. Du tænker ikke på en leopard, du tænker som en leopard. Jeg tænker som en leopard. Ja. Og det skylder simpelthen den eneste ting, at du som menneske flygter for din omgivelser. Det er det, det gør. Det er det, det betyder. Jeg flygter fra min omgivelser. Du flygter simpelthen. Når du bliver bange, så flygter du. Du tænker som en leopard. Du tænker, lad mig da komme væk herfra. Jamen, sådan er det leoparder, tænker jeg også. De tænker, hvorfor tror du leoparder er så hurtigt? Det er jo for at kunne jage deres dyr. Nej. Ved du ikke om dyr? Jeg ved masser om dyr. Du ved meget om dyr. Jamen, hvorfor er det så, at man altid ser leoparder eller andre dyr, som bliver jagtet af deres dyr og deres hurtighed? Det som jeg ved. Og det er det, jeg siger nu. Det er det, jeg siger nu. Jeg siger det godt. Jeg siger det til dig. Ja. Og det er, at en leopard jagter ikke dyr. En leopard jagter ikke dyr. En leopard bliver jagtet. Den bliver jagtet af andre dyr. Den bliver jagtet af andre dyr? En leopard bliver jagtet af andre dyr. Og så æder den dem bagefter. Det er direkte omvendt af, hvad folk render rundt og tror. En leopard er bange for dyr. Det er derfor, den æder dem. Og jæger dem og slår dem ihjel. 2 sekunder, vil jeg ikke snakke med dig uden briller. Hvad er det, du siger? Jeg kan ikke det her. Hvad er en leopard bliver jagtet af andre dyr? Det er det, jeg sidder og siger. En leopard bliver jagtet af... Jamen, det gør den jo. Hvorfor skulle en leopard ellers være så hurtigt? Hvorfor er den altid bagerst? En leopard er altid bagerst, fordi at den løber baglæns. Henrik, jeg vil have lykkeforhøjelse. Har du nogensinde set en leopard, der løber måske efter et andet dyr? Har du det? Jeg tror ikke. Jeg tror, det du har set, det er en leopard, der gør med at løbe i fuld fart baglæns. Tror jeg. Og så mener du altså, at de spiller klippet baglæns, eller hvad? Det der med, at den løber. Ja, den løber den anden vej, ikke? Den løber ikke den anden vej, den løber efter dyrene. Og dyrene løber... Leoparden løber væk fra dyrene. Leoparden vil ikke have noget med de andre dyr at gøre. Leoparden er rent faktisk en ganske asocial dyr. Ja, det var meget... Leoparden har aldrig rigtig brudt som løven og alle de andre dyr i ørken. Det er fantastisk, sådan en god zoolog du er, men kan du ikke så prøve at fortælle mig et eller andet dyr så? Hvorfor skifter du helt over i dyr? Jeg har fået snakket. Men det er fordi du åbenbart en meget bedre zoolog, end du er en psykolog. Fordi jeg tænker det ikke, at jeg flygter fra folk. Er en bedre zoolog? Jamen jeg er bedre end alle andre. Det ved man da, jeg er i tv. Come on. Hvorfor skulle jeg flygte fra folk? Kan du også i tv? Jeg hjælper da dig. Ja, du løber heller ikke fra folk. Du hjælper mig. Jeg har da fået at vide, at Bjarne, du har brug for krisehjælp. Bjarne har sagt det. Det sagde han da i hvert fald. Han er noget særligt. Jeg har da fået at vide, Anders, du skal ind. Jeg hedder ikke Anders. Det gør jeg da ikke. Han var på vej. Hedder det Tate? Jeg hedder. Ja, der er en psykolog til stede. Hedder det Tate? Tate. Det kan ikke klare det her, Tate. Vi vil sende noget musik på, mens jeg turde. Bye.
Det var jo Asger, der ringede ind med det der musikønske. Ja. Undskyld, hvis jeg sagde det kunne faktisk høre lige før. Og så tror jeg lige, vi skal have nummeret sagt igen, så I ved, hvordan I skal ringe herind. Ja, det er rigtigt. Og I kan jo hele tiden ringe ind og svare på vores spørgsmål. Ja, den ringer. Ja, tak. Ja, den ringer faktisk. Min mor, det er også et spørgsmål. Hallo? Hallo? Hej. Hvem taler vi med? Hvem taler vi med? Jeg vil svare på spørgsmålet. Okay. Og lad mig lige først sige velkommen til Rusk TV. Ja. Hvad er svaret? Jeg kan ikke høre dig. Hvad er svaret? Altså, vi har ikke sat spørgsmål. Vi siger spørgsmålet igen. Hej. Hvordan skal vi spise spørgsmålet igen? Vi siger bare et nyt spørgsmål om en ny så kvist. Kommer der et nyt spørgsmål. Så lad os se, om du er god med din paratviden. Okay. Okay, her kommer spørgsmålet. Er du klar? Hvilken familie tilhører kampfisken? Okay. Og det skal ikke siges, at det er den kampfisk, der lever i din lang. Hvad sagde du? Bare glem det. Ja. Hvad? Fortsæt. Ja. Men vi har også sagt spørgsmål endnu. Ja, vi har lige sagt spørgsmål. Jo. Må jeg lige spørge mig nu? Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. Hvad okay. Hedder du? Nå, nej, det er lige meget. Du får lige spørgsmål igen. Hvilken familie tilhører kampfisken? Hvilken familie tilhører kampfisken? Undskyld, hvad? Ja, hvad siger vi? Er det rigtigt? Hvad sagde du? Skalarfiske. Det er desværre forkert. Det var sgu da lidt ærligt. Desværre, ja. Men hvis du har svaret, kan du altid ringe ind senere, skal du tænke på. Ja. Okay, ha' en god aften. Hej hej. Ja, hej hej. Ja, det var desværre ikke rigtigt. Nå, hvor kom vi fra? Vi kom fra, at jeg skulle sige nummer. Det er der så mange, der har hørt. Der. Men jeg kan godt sige det alligevel. Sig. Det er 21, 43, 25, 66. Så er den på plads. Sidste uge, der havde vi nogle, lidt tekniske problemer. Så der havde vi ikke rigtig nogen venner. Kunne ikke tage telefonen, vi finder ud af det. Og det vil sige, at vi lige nu gerne vil vise forrige uges vinder. Han hedder Kasper, han går på Gastrup skole. Og vi ser nogle billeder af ham her. Og man kan se, han er meget begejstret over at have vundet det her diplom. Det smukke, smukke diplom. Og der står hans venner, som er meget stolte over at kende ham, vil jeg mene. Eller vil jeg tro. Kan vi ikke få billedet til at stå stille? For begejstret, det er han. Virkelig.
Tillykke til Kasper. Han stoler i hvert glæde. Det gør han. Og det gør hans venner derovre. Selvfølgelig. Ja. Jamen, så vil vi gerne sætte det. Så har vi nogle nyheder. Ja, det har vi nemlig. Lad mig så se, om jeg lige kan finde nogle tilfældige nyheder frem. Jo, der er noget her. Hvis vi kan få zoomet igen, kameraet. Det var meget, meget tilfældigt. Jeg har aldrig været så forsæt. Tilfældigt? Tilfældigt, det er det ord, jeg har fået. Ja. Du er jo... Der er lige nogle problemer. Giv mig lige et sekund. Hvor er vi henne? Ja, her. Okay. Ja, der er zoomet. Og den hedder simpelthen Brandvæsen på Bedel. Og den, hvad handler den om? Den handler om, at brandvæsenet blev sendt ud til en lejlighed, fordi dem, der boede oven på stueetagen, det første scene bliver det så. Det er nemlig de havde lugtet røg, og de troede, der var brand på stueetagen. Så de havde selvfølgelig ringet til brandvæsenet. Og da de så kom frem, der var der ingen, der åbnede, da de bankede på, men de kunne også høre røg. Så de valgte... De kunne lugte røgen, bare lige. Hvad sagde jeg? Han er jo mand, så... Hvad sagde jeg? Fuck det. Jeg var ikke vand, undskyld. De kunne lukke røgen. Men de valgte så at bryde døren ind, og Telefonen ringer! Det er altid, mens jeg læser en nyhed. Hallo! Hej! Hej! Det er Asger. Asger! Hej, Asger! Nej, så vil jeg godt lige sige, velkommen undskyld, til Asger. Hold op. Undskyld, at jeg kan da tage Asger. Ja, jeg vil gerne ønske en plade. En plade? Hvad? Jeg vil gerne ønske en plade. Ja. Skal være på en bundgård med tak, jeg kun et ord. Undskyld, okay. Hvad? Kunne du høre det? Nej. På en bundgård! Ja. Ja. Men tak er kun et fattigt ord. Ja. Det vil jeg gerne høre. Det er god. Spændende. Jamen, det kan være, vi spiller den næste gang. Ja, ja. Det er dejligt. Jeg synes, det er smadret flot. Jeg synes, måske der bare tilbage til en anden kvalitet. Hey, Asger! Undskyld, jeg afbryder dig, men jeg tænkte på... Vil du ikke have et spørgsmål, og se om du kan svare på det? Jo. Jo, ja. Nogle spandplader. Hvad? Er det noget med spandplader? Næsten. Måske. Det ved vi ikke. Det er noget med. Jamen, så er det noget. Jeg kan bare have fisk i farver. Hvad siger du? Ja, undskyld min medvært, men han, han afbryder hele tiden. Kan vi få et spørgsmål, Sebastian? Det er det, jeg var ved at sige. What? Ja, spørgsmålet er, hold nu godt fast, nu tester min paratviden. Hvad? Nej, undskyld. Hvilken art tilhører koi-fisken? Det er... Rigtig, rigtig tæt på. Det er Cyprinus carpio. Ja, det var også det, jeg mente jo. Ja. Ej, det... Du kan vælge at ringe ind senere og se, om du kan teste. Og okay. Der er et helt nyt spørgsmål klar til dig. Jeg skal ud og lave noget andet, så ikke hej. Og det er jo hej. Asger. Ja, det var Asger. Det er til Asger. Vi blev ikke færdige, fordi nu kommer det. Hvor var den? Der var den jo. Kan vi få... Ja. Vi blev næsten færdige. Kan jeg lige være med her? Tak. Kom. Tættere på. Du er der næsten. Jeg tror godt, at folk efterhånden har... Folk har forstået så langt, som at brandvæsenet sparkede døren ind. Men da de så kommer ind... Det gjorde de så ikke, fordi de ringede efter en låsesmed. Det er rigtigt, Undskyld, det er rigtigt. De ringede efter en låsesmed, som ligesom låste døren op. Og det er lige meget. Lad os gå videre. Lad mig så sige den nyhed! Jeg tror, at efterhånden folk er ligeglade. De fandt en kog. Vi har en brandvæsen på. Hej, Anders. Dag. Hvad skal vi nu? Vi skal ind, og så skal vi ind og besøge sangholdet. Ja. Vi står også der, hvor der laver en sådan ting. Hej. Hej. Hvad? Der er kommet. Ja, tak. Er det sangholdet? Jeg har Jonathan. Nå, hej Jonathan, kom ind. Ja. Kom ind, far. Jeg vil sige, at jeg har sunget mange gange før.
hvor jeg har gjort det godt og fået ros. Fedt. Ja. Så nå, du måske... Man kan godt kalde mig en verdensklasse sanger. Lige mig! Ja. Hvor er vi glade for, at du gider at komme og besøge. Ja. Ja. I can't believe what you said to me last night we were alone. You threw your hands up. Baby, you gave up, you gave up. Super, super. Stor ja. Forbedring fra det, vi taler. Det var også noget, vi talte om, før du kom ind. Ja. Lad mærke til hendes ansigt. Det viste, hvad er vi ude i, hvad er vi på vej til. Mm. At det stemmer overens med det, som sangen handler om. Mm. Tusind tak. Good forbedring. Måske har du lyst til at være med? Det kunne da være fantastisk. Ja. Så stiller jeg på dig bare op, og så kan du søge eller andet for. Altså, hvad har I lyst til at høre? Ja, det lyder nærmest, som om du kunne sende mere som det. Ja, det er det. Ja, hvad kunne I tænke jer? Skal vi høre et eller andet? Er der nogen sangønsker? Justin Bieber, er der en, der hedder det, eller? Oh yeah. Ja, det er så en baby. Ja. Jamen, vil jeg nemlig sige, at ja. Du må gerne sige 1, 2, 3, 4, hvis du synes. Det er 1, 2, 3, 4. Oh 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 oh. Og så er det, jeg føler, at jeg er lidt hæs i dag, det er derfor, at det er godt. Det kan jeg godt. Men måske, du kan prøve at lægge lidt mere... Følelse i det. Ja, du kan godt lægge lidt mere i det. Men problemet er, at jeg skal bare lige, hvordan er det, den starter sammen? Det er sådan... Ja. Men teksten? No. Ja. Okay, jamen, så tror jeg, har en. Super. Okay, godt. Du starter bare lige. Ja, okay. Og så ligger jeg følelse i det der. Ja, det synes jeg, du skal gøre. 1, 2, 3, 4. Oh, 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 oh. I know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. Tusind tak, ja. Tak. Jeg føler også, at jeg måske overfor. Det var virkelig godt. Altså, du kunne se den der gestik, han havde der. Ja. Det var, og det var ikke fordi, det var indstuderet på nogen måde. Nej, altså det kommer helt naturligt for mig. Jeg var vant til at optræde på så store scene. Ja, det kunne godt mærke med. Så jeg ved netop, hvad jeg laver. Så ja, det er svært. Jeg har et presset skema, som ja, men okay. Så må du bare have det rigtig godt. Ja, tak. Hej. Og hej med jer. Tak. Så går vi bare igen. Jamen, hej. Hej. Hvordan var det så, Anders? Jo, det var da meget konstruktivt. Altså, jeg synes måske, altså, jeg fik lært lidt, hvordan man synger nogen. At man skal vise følelser, når man synger. Ja. De virkede gode derinde. Og skal det have ros for i hvert fald. Ja. Ja. Vil du sige andet? Nej, føler ikke, der er mere at sige. Men de gjorde det godt derinde, og ja. Ja. Det var lidt. Vi har et interview nu. Oh yeah. Og det har vi med. Take it or leave it, bitches. It's Tay. Gangster. The gangster take. You know the deal, homie. Nogen har fik fat i navnet. Bros before hoes, bitch. Oh yeah, Tay, bitch. Hvad laver you gonna do, bitch? Oh. Yeah. What's your problem, bitch? Jeg laver det til hverdag. You feel me? Jeg hustler, baby. Det gør du. Jeg hustler mig, eh? No. Mig og Johnny, eh? Du kender Johnny. Ja, det er min far. God firma, Johnny, eh? Måske ikke den samme, du kender mig. Okay, du hustler til hverdag. Johnny. Gør du det dagen lang, eller hvad? Du har en bror, okay. Du har en bror. Jeg tænker på, laver du ikke andet? Johnny, det er din barn, Johnny. Altså, kan vi komme videre? Hvad er dit efternavn? Kom nu. Jeg tænker på, Johnny har altså sagt, hello, du kan vi få en vagt eller noget? Du skal score min datter, sagde Johnny. Hvad satan sagde du? Nu står du ved ikke. Kom så, kom her! Helvede! Hvad er der irriterende? Hvad du laver, mand, eh? Så klapper du lige af, mand.
Okay, så tror jeg, jeg har lige min medvært ude og se på vejret. Nogen, der kan gætte, hvordan det er. Der er du jo, Sebastian. Åh, hold op, hvor er det koldt. Det er koldt. Og mørkt. Og mørkt. Det er koldt og mørkt. Det er koldt og mørkt. Helt vildt. Så koldt og mørkt det er. Og det var det, du kunne konstatere. Ja. Det er... Jeg kan også sige det også på det. Vi har en vejrtegning, har vi ikke, Sebastian? Det har vi nemlig. Og det er Karoline på 2 år, der har tegnet den. Det er Karoline på 2 år, der har tegnet den. Ja, du der lige. Det er Karoline på 2 år, der har tegnet den. Kan vi ikke få zoomet ind på en eller anden måde? Kan vi lige zoome ind på den, tak? Ja. Det er jo rigtig, rigtig god til starten. Undskyld, Karoline. Nej, så sådan der, så gør vi sådan. Ej, hvor fantastisk! Og det skal lige siges, at det er lige meget. Det er en sol, der bliver... Der er lige panik i studiet. Hvis vi havde penge, så ville vi sende dig noget chokolade, men har vi ikke, så... Karoline, så må du undvære. Nå, vi er nødt til at runde af, men vi har ikke penge til at sende længere. Hej, hej. Vi elsker jer. Elsker jer at få seere, der er. Vi har over 8 seere, yes. Hej, hej. Runde af. Hej, hej. Løb kameraet, for helvede. Det er meget sjovt, det her.